Ja, og velkommen tilbage til live fra lejr. Nu er det jo lige op over, og derfor er vi jo klar til at selvfølgelig informere jer om, hvad der skal gøres. Og de sidste store problemer op til lejren hober sig op, og hvad gør man? Hvad mangler man? Hvad kan man ikke finde i kredshuset længere? En af de klassiske ting er selvfølgelig en saltbøsse skjuler. Og der er vi så heldige her i vores radioprogram, at vi jo har den gode gør det selv Kjeld og hans dejlige ungarske lærling Pelle Bosch. Pelle Bosch. Der var du, Kjeld. Gør det selv Kjeld. Velkommen til. Tak skal du have. Vi kender det jo alle sammen. Vi skal til afsted, og saltbøsseskjuleren fra 5 år tilbage skal hives frem, og der er gået mug i den. Men inden du går ud og smider flere tusind kroner efter en ny saltbøsseskjuler, så er her altså nogle lette tips. Det eneste du skal bruge, det er alle de ting du finder nede i dit kredshus. Det er bare for eksempel en ganske almindelig pind, som du kan finde på jorden. Altså en ganske almindelig pind. Det er simpelt. Og udover det, så er det jo bare en rundsav, 2 garnnøgler, en tube sekundlim, 30 liter linolie, en nordmandshøvl, 2 pakker Safir gramsmel og en gammel slidt rendegraver. Det er lige meget hvad mærke det er. Det kan bare være en hvilken som helst rendegraver du har stående i skabet. Og det eneste vi skal til, det er, så begynder vi sådan lige så stille. Her kan du se, vi begynder, og så sætter vi sammen her. Ja. Og her skal man være meget opmærksom. Ja, der holder du der, ja. Ja, du skal se meget godt efter her. Ja. Det her, det er lidt svært at forklare, men du gør sådan der, så klikker den lige. Det kan godt, det kan være faktisk, for at lytterne bedre skal du se, at du holder lidt længere op mod mikrofonen her. Nu holder jeg den helt op til mikrofonen, så man er helt med på, hvad der sker nu. Ja. Sådan der. Ja, og den er lige sammen nu. Se, sådan her. Ja. Så er den færdig. Nej, det er allerede flot. Altså, det er jo svært at tro på, hvis man ikke ser det med sine egne øjne, men så nemt kan det altså gøres. Det er faktisk næsten utroligt. Men godt, man kan se det her og følge med i, hvad der egentlig skete. Yes. Men du har jo faktisk også planlagt noget andet, er det ikke korrekt? Det er fuldstændig korrekt. Jeg har fået en praktikant med her i dag, som vil vise, hvordan man nemt kan lave en fedtfælde. Ja, Pelle Bosch. Du begynder bare lige herovre. Nej, ild i den! Nej, det er sgu der! Pelle! Nej! Jeg tror, vi trænger lidt væk fra... Der er styr på det derovre, og vi kommer selvfølgelig stærkt tilbage til Gør det selv Kjeld og Pelle Bosch, og håber han ikke er kommet alt for slemt afsted med hans lille fedtfælde. Vi er selvfølgelig tilbage igen, samme tid, samme sted, fordi som vi siger, du skal høres live på lejr, når det passer dig.